hvis du nu er så heldig, at du har fået fingeren i sådan nogle dejlige solmodende danske jordbær, så har jeg lige tre gode tip til dig. Tip nummer et, sørg for at vaske jordbærne med stilk på. På den måde så trækker der ikke sådan vand ind i jordbæret, så det bliver smattet. Og tip nummer to, fjern stilken med en ske. På den måde så bevarer du mest muligt af jordbæret, så det kun lige er stilken, der kommer af. Og tip nummer tre, løsfrys. Det vil sige, frys på en plade med bagepapir. Når de er helt frosne, så kan du samle dem i nogle bøtter. På den måde så får du ikke sådan en klump frosne jordbær. Og du kan så nemt lige gå ud og tage nogen op, hvis du for eksempel skal lave en smoothie. Så det var bare tre sommerjordbær-tips.